Hej, det er Bøje. Ja, jeg har lige en lille opdatering. Har modtaget en mail fra importøren. Det eneste står er: Kære Bøje, tak for din henvendelse. Vi anser stadig sagen som afsluttet, men har noteret os dine synspunkter. Med venlig hilsen og god sommer. Og så er der ikke kommenteret, hvem har skrevet det. Men det er mest mærkeligt, det er, at de kommenterer ikke, at min hjemmeside indeholder misinformation eller noget andet. Og jeg havde et spørgsmål, meget vigtigt spørgsmål, synes jeg selv, i det her åbne brev til den. Og det er, om er de øvrige bilejere, der oplever kritisk udfald på bilens frontassist, blevet informeret om en konkret løsning, således som vi har oplyst i jeres officielle besvarelse til Sikkerhedsstyrelsen. Det svares det ikke på. Ja. Som ellers skriver de åbne brev til importøren: Trafiksikkerhed er fælles anliggende, og der er brug for fuld gennemsigtighed. Ja. Nå, den der importøren, den løber lige hvile lidt. God sommer.